Hejsa, og velkommen til den her video. Jeg skal lige så stille til at starte en ny serie op. En citatserie. For der er sagt rigtig mange kloge ord igennem tiden af kreative, af kloge, af vidende mennesker. Og jeg tænkte, disse kloge ord, disse kloge citater, kunne vi jo lige lave en serie ud af. For ja, vi kan jo lige så godt lære noget af ja, andre menneskers liv, af andre menneskers observationer. Så ja, lad os starte et sted. Vi skal starte med et citat af H.C. Andersen. Ja, er måske vores bedste forfatter herhjemme. Citatet er: livet er den eneste rigtige læremester. Og det er jo rigtigt. For vi starter jo et sted. Vi starter, når vi er helt små. Og så udvikler vi os igennem livet. Vi flytter vores standpunkter. Vi ændrer vores meninger, og ja, vi udvikler os. Når vi er helt små, så har vi jo en livsopfattelse, som lige så stille ændrer sig, som udvider sig og som indskrænker sig, lige så stille, når vi bliver ældre. Vi ændrer vores forståelse, og det er nok rigtigt, at den eneste måde, vi kan ændre vores forståelse på, det er, at vi lever, det er, at vi udvikler os selv, og det er, at vi, ja, går ud og lever vores liv. Det er måske den eneste måde, at vi kan udvikle vores eget personlige individ på. På faktisk at flytte grænser, meninger og holdninger. Det lærer du ting af. Det kan være, at du starter som, hvad ved jeg, rød teenager. Altså rød blok. Og så får et andet livssyn hen ad vejen og måske ender i blå. Det kan være. Det kan være, at du ændrer din mening om, hvad du synes om at aborter. Det kan være, at du ændrer din mening om, hvad du synes om krig. Der er mange ting, hvor man starter med en mening og en holdning, men så udvikler man sit synspunkt. Man udvikler sig selv, og man udvikler altså ens identitet, den man er som menneske. Og så ender man med noget helt andet. Jeg tror ikke, at jeg er den eneste, som har stået i den situation og forsvaret et standpunkt, man havde engang, hvor man tænkte, åh, fuck, hvor var jeg dum. Nej, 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 hvorfor synes jeg dog det dengang? Fordi jeg har udviklet mig. Ikke for at sige, at den gamle Mike var dum. Ikke for at sige, at den gamle Mike ikke var vidende. Og den gamle Mike ikke altså tænkte over det, han sagde. Men at jeg måske bare flyttede mig i mit standpunkt. Fordi jeg er ikke så glad for at sige, dengang var jeg dum, og nu er jeg blevet rigtig klog. Det tror jeg ikke. Fordi at hvis jeg nu var her og synes, jeg var dum, når jeg står her. Så når jeg flytter mig herover, så vil jeg jo stadig synes, han er dum her. På den måde vil jeg jo altid synes, at det, jeg har været, var dumt. Og det synes jeg ensbetydende med ikke. Der havde jeg bare en anden overbevisning. Ikke fordi, at det var dumt, eller det var godtroende, eller det var noget. Men det kunne noget andet dengang. Der var det måske nogle andre værdier, jeg havde, da jeg havde de meninger. Men jeg udvikler mig. Og bare fordi, at jeg havde en anden mening engang, så var jeg ikke dum dengang. Så var jeg bare et andet sted i mit liv. Og på den måde, så rykker vi os hele tiden i livet. Og på den måde er livet den eneste sande lærermester. Da jeg lige blev færdig med at optage og lige kiggede igennem, så jeg lige, at jeg snakkede ret meget om udvikling. Men jeg snakkede egentlig ikke så meget om læringen. Fordi du lærer jo ting gennem hele livet. Citatet er jo, livet er den eneste sande lærermester. Livet er den eneste rigtige lærermester. Og det er rigtigt, du lærer jo ting gennem hele livet. Du ændrer også din opfattelse og dermed udvikler dig. Men du lærer jo ting gennem hele livet. Du lærer, hvad kærlighed er. Du lærer, hvad skønhed er. Og det er vel egentlig kun livet, som kan lære dig noget nyt. Du kan vel ikke lære noget af at læse en bog. Du kan vel ikke læse dig til kærlighed. Du kan vel ikke læse dig til en ny forståelse af, hvordan verden hænger sammen. Du kan godt altså lære, sådan, hvordan atomer spiller sammen. Og du kan godt lære, hvordan du renser et sår i en bog. Det kan du godt. Men altså, når du omdanner til praksis, så har du lært det. Så har du den 100% forståelse for det. Så jeg synes bare, jeg kommer til at snakke rigtig meget om udvikling. Jeg skulle lige have et sideindspark med, der lige handler om, selvfølgelig er læringen jo vigtig. Det er jo ikke kun udvikling, det er også læring. Det med, at du lærer nye ting. Det med, at ja, du måske også lærer noget om dig selv. Og du lærer ved at leve. Husk det. Så gå ud og lev, så skal du nok lære noget. Det vil jeg bare lige sige. Så ja, skal vi finde sådan en rigtig pæn måde at runde videoen af på. Vi kan prøve. Er livet den eneste sande lærermester? Citat af H.C. Andersen.